YouTube i det spillet. I wanna be that guy. Og jeg starter med at gå op. Og ja, som sagt, jeg har fået noget med 50 videovisninger. Rigtig tak, når jeg har fået det der. Det er ikke lige så mange, der elsker mine videoer. Og der får jeg næsten, nu prøver jeg at gå ned. What the? Yes. Og som sagt, YouTube-channel går fint. Og en tur selv lige få lagt nogle videoer ind. Prøver. Jeg kan gøre alt, hvad jeg kan. For ikke. Jeg prøver at gøre alt, hvad jeg kan gøre det. Og det her bliver nok kun lige 3 minutter. Hvis I er heldige, så er det måske... Jeg skal tænke på, at jeg ikke laver det her lige med det samme, men i det program, jeg laver ting med, så... hvis I er heldige, kommer jeg måske til at få en intro. Men jeg vil bare glemme, at jeg har sagt det, fordi I får finde ud af det, når jeg har uploadet det her til YouTube. Men i hvert fald det her, det er nok lige sidste forsøg, jeg prøver. Jamen så ses vi i hvert fald i